Velkommen. I dag har vi besøg af en fabelagtig forfatter, en sproglig kunstner, en connoisseur inden for ordets brug. Jeg taler jo selvfølgelig om ingen ringere end Marius Flor. Marius, tak fordi du vil komme. Ja, selv tak. I dag skal vi jo snakke lidt om din nye bog, Bocchetto. Udtaler jeg det rigtigt? Ja, det gør du. Bocchetto. Kan du fortælle os lidt om, hvad den handler om, til dem derhjemme, der måske ikke har fået den læst endnu? Jo, gerne. Den handler om en mand, der er psykisk udfordret. Han har en mani med at sidde på sit værelse og bare sidde helt stille, bevægelsesløst, og bare stirre ud af vinduet. Og når han gør det, så befinder han sig mentalt op i sit hoved sådan i en helt anden magisk verden, som ingen andre kender til. Og det er her størstedelen af historien finder sted. Det er jo simpelthen så spændende en historie. Og det er jo ikke kun os her i det danske land, der er vilde med den. Nej, for den er jo oversat til både engelsk, tysk og italiensk, og endda også japansk. Ja, det er rigtigt. De er vist ret glade for den over i Japan, har jeg hørt. Og inden vi lige runder af her, så skal vi også lige nå at drøfte, for du er jo allerede i gang med noget nyt. En ny bog. Ja, det er rigtigt. Kan du fortælle lidt om den? Jeg synes så stadig lidt med nogle af karaktererne. Og der er lidt med selve plottet, der lige skal rettes også. Kan du komme med en lille teaser? Jeg tror, det er lidt for tidligt. Jeg er stadig i skrivefasen. Det er også bare helt i orden. Jeg ved bare, at vi er mange, der glæder os til at læse den. Og når du nævner skrivefasen, så er der jo noget med, at du har en lidt anderledes måde at skrive på. Kan du lige inden vi slutter tage os igennem det? Ja, gerne. Jeg starter ud som hver anden ordentlig forfatter gør det, med at finde hovedkarakterens intentioner og forhindringer. Hvilket er det, der holder dramatikken kørende i en hver god historie. Og når jeg er det på plads, så lader jeg faktisk bare karaktererne selv bestemme, hvor historien skal gå hen. Karaktererne selv, hvordan fungerer det? Det er bare en teknik, jeg har trænet. Så er vi i gang igen. Jeg kan se, at jeg er den eneste, der er her. Hvad skal der ske? Det ser ud til, at du er historiens fokuspunkt lige for tiden, Sille. Må jeg godt spørge om noget? Ja. Hvor er de andre henne? De er der stadig. Kalle, Philip, Karina, de er her endnu. Men hvad laver de? Ja, det er ikke vigtigt. Vi er her. Bare dig og mig. Jeg har skrevet en god historie. Underligt. Altså, det var bare... Tom, kan du se dig igen? Lige måde. Tag plads. Der er sort kaffe. Ingen sukker, ingen fløde. Som du kan lide det. Dejligt. Hvordan går det ude på skolen? Interesserer du dig egentlig rigtigt for det? Jeg husker ikke, at der var den store interesse, at du gik på skolen. Det er du måske ret i. Skal vi gå til seng? Ja, det synes jeg. Lad mig høre, hvad du har tænkt. Ja. Tæl til 3 af Marius Flor. Jeg kan godt lide titlen. Tak. Så allerede der er vi godt i gang, ikke? Og din historie. Klassisk trekantsdrama. 2 drenge og en pige. Drengene vil gerne score pigen. Så vi lægger lidt klichéfyldt ud. Det er okay. Du skal ikke åbne for meget for posen på starten.
Men nu har jeg ikke læst så meget, men allerede der, hvor jeg læste til, så kommer der lige et twist, som handler om, at Kalle gerne vil score Philip. Det kan jeg godt lide. Der begynder at komme noget, bevæges ud af det klichéfyldte. Kommer noget tyngde. Det kan jeg godt lide. Du har en god rytme. Ikke for langsomt, heller ikke for hurtigt. Det er stille og roligt, men historien skrider fremad. Yes. Ja, det er godt. Jeg tænker, Kalles homoseksualitet, den kommer lidt ud af det blå, i det jeg har læst. Men det er stadig starten af historien, vi er i her. Og det hint, du får der i 3. kapitel, det er også bare første tegn på Kalles homoseksualitet. Ja. Så det bliver tydeligt gjort, men lige lidt senere. Det er også fint nok. Som sagt, du skal ikke åbne for meget op fra starten. Ellers så tror jeg faktisk ikke, jeg har det store... Fantastisk. Udover... ja. Der er noget, jeg tænker på, Marius. Vi er enige om, det er trekantsdrama. Vi har Kalle, Philip og Karina. 1, 2, 3. Så har vi også Sille. Ja. Jeg synes simpelthen ikke, hun passer ind i historien. Det må være ærligt at sige. Hvad mener du? Jeg mener, at du beskriver hende som en af hovedpersonerne, men hun indgår overhovedet ikke i noget drama. Altså, hun har ikke noget forhold til nogen af de andre karakterer. Hun er ikke... Altså, hun er jo venner med Karina, jo. Ja, men det venskab med Karina, det fungerer ikke. Du beskriver Karina som en enspænder. Og i den sammenhæng, så skal hun ikke gå rundt og være slyngveninder med Sille. Det fungerer simpelthen ikke. Altså, jeg ved godt, det lyder hårdt det her, men hvis hun skulle fungere på nogen måde i din historie, så kunne hun måske være et slags comic relief. Men igen, der er ret meget humor de første 3 karakterer. Så også i den sammenhæng, der bliver hun overflødig. Så hvis jeg skal være lidt hård, og det bliver jeg nok nødt til at være, så skal Sille skrives helt ud. Alternativt, hvis hun skal have en plads i din historie, så skal hun ikke være en hovedkarakter. Det skal hun simpelthen ikke, Marius. Så jeg ved ikke, hvad du siger til det her. Hvis du skulle give Sille en rolle, så kunne det være comic relief. Det giver ikke mening. Så der er hun også overflødig. Godt at være tilbage. Ja. Det skulle også længe siden. Ja, nok bare ikke været historiens fokuspunkt. Ja. Det skulle da faktisk mærkeligt, når det er også der hovedpersonerne. Men der er også Karina jo. Altså, han er nok bare fokuseret på hende. Nope. Ja, jeg har sgu da også været væk længe nu. Okay, så hvis du ikke har været med i historien for nylig, du heller ikke har været med i historien for nylig, jeg ikke har været med i historien for nylig, hvem har så været i fokus? Seriøst. Okay. Lad mig lige spørge dig om en ting engang. Hvad er titlen på bogen? Hvad er titlen? Tæl til 3. Lige præcis, ja. Tæl til 1, 2, 3. Kalle. Okay, hvad er det? Hvad er det med jer to? Hvad mener du? Ja, dig og Sille. Altså, jeg hader at indrømme det, men Kalle har ret. Altså, det er os 3, der er hovedpersonerne. Ikke? Hvorfor er hun så vigtig? Hvad? Hun er ikke fucking vigtig for helvede!
engang forklare det selv. Du kan ikke engang forklare, hvorfor du mener, hun er vigtig. Okay. Hvorfor så ikke lade hende selv forklare det? Hvad? Få hende herud. Få hende herud til os andre, så kan hun selv forklare, hvor vigtig hun er. Kom så. Skriv mit navn. Philip. Skriv det! Hvad fuck er det, du venter på? Det starter med C. Kom nu, du kan godt! Det starter med C, for helvede! Kom så! Skriv så det fucking navn! Hej igen. Hvad er der sket? De vil af med dig. De vil have dig skrevet af historien. Hvem vil det? Kalle, Philip, alle de andre. Og Tom. Tom siger, du er overflødig. Men hvis historie er det her? Hvad mener du? Hvem har skrevet historien? Mig? Nemlig. Det er din historie, ikke deres. Det er dig, der bestemmer, hvad der skal ske, og hvem der skal være med i den. Du har ret. Selvfølgelig har jeg ret. Det er dig, der er den store, succesfulde forfatter. De er bare en del af dit lille univers. Ja, og Tom, han er jo bare skolelærer. Han ved ikke nær så meget om god historieskrivning, som du gør. Skriv din egen historie, ikke deres. Wow. Modent alligevel. Bare sådan at få os til at forsvinde, fordi du ikke kan håndtere konfrontation. Når du er her igen nu, så kan du måske forklare os, hvorfor Marius han fokuserer på dig i stedet for os. Må vi få en forklaring, eller hvad? Okay, hør her. Det her, det er min bog. I er mine karakterer. Jeg skriver, og I gør. I klager ikke. I stiller ikke spørgsmål. I gør bare, hvad jeg skriver. Husk på, jeg kan skrive ud af historien. Sådan der. Ja? Okay. Men hvad er planen så? Planen er, at vi skal have skrevet en bog. Jeg har lavet Tom 3 nye kapitler inden ugen er omme. Jamen så lad os gå i gang. Så er det lige præcis mig, som skal holde ud på den bro der. Der er pisse højt ned i vandet, men det bestemmer, du skal forestille dig, du kan gøre det. Du kan ikke trække tilbage nu, du har en planlagt. Det er det.
Hej, Marius. Hvad synes du om de nye kapitler? Fik du dem læst? Jamen, hvis jeg skal gå lige på, så synes jeg synes ikke, Sille giver mening. Altså, de første 3 kapitler, der er hun måske til nøds forvirrende. Nu passer hun decideret ikke ind. Altså, hun hjælper på ingen måde nogen af de andre karakterer i mål med deres historie, eller det, de nu skal. Hun fylder for meget, det giver ikke mening. Hun skal ud, Marius. Hun skal simpelthen ud. Du tager fejl. Okay, jeg tager fejl. Du tager fejl, Tom. Hun er vigtig. Prøv nu at høre her. En mand med dine evner. Altså, jeg forstår ikke, du kan se det. Hun skal ud af historien. Du ved ikke, hvad du snakker om. Du ved ikke, hvad du snakker om, Tom. Det er min historie. Det er min bog. Altså, hvad handler det her om, Marius? Du ved ikke, hvad du snakker om, Tom. Marius. Det her, det er min historie. Mine karakterer. Min bog. Du vil gerne have os til at slås, altså sådan legit slås. Ja, det er sgu da en god idé. Det er jo både symbolsk og underholdende. Jeg kan bare ikke se nødvendigheden i det. Det siger du sgu da bare, fordi du vil tabe. Det er sgu da klart. Har du set dig selv engang? Du er et fucking brød. Præcis, og det er derfor, I skal gøre det. Der er der ikke noget underholdning overhovedet i at se mig blive smadret i en slåskamp. Jo. For underholdningens skyld, så skal jeg nok give dig en chance. Hold din kæft. Vil du blive vred nu, hva'? Stop det der. Er det ved at være den tid på måneden igen? Kan det? Lad være! Slip mig for helvede! Slip mig! Slap dig af for fanden! Læg dig ned! Hold så op! Fuck af med det! Lad kraften over din kæft! Hold din... Du kan selv holde din for fucking kæft! Din lille tøs! Kan du ikke trække dig med dig? Hold så op! Riv mig i stik! Det er kraften også meningen jo! Din lille... Stop så! Stop så! Hvad er den her gang? Prøv at tage det her lidt seriøst, ikke? Hvad skal det forestille, det der? Undskyld. Vi har en bog, vi skal have skrevet færdig her, ikke også? Den bliver ikke færdig af, I to bare ligger der og leger! Vel? Prøv lige det her bare en lille smule seriøst, okay? Okay, vi har en historie, der skal skrives færdig her. Og den bliver ikke færdig, at du bare står der og bliver underholdt, vel? Okay, historieskrivning er en proces, hvor vi alle er nødt til at yde, ellers bliver det noget lort. Okay? Man skal yde, før man kan nyde. Sagde du lige det? Dig? Hvad mener du med det? Man skal yde, før man kan nyde. Kommer det fra hende, der bare sidder der og griner? Marius. Skriv din egen historie. Ikke skriv deres historie. Ikke lyt til de andre. Måske skulle jeg bare stoppe med at lytte til dig. Undskyld. Skal I bruge os til det her? Måske burde du stoppe med at lytte til mig. Ja, hvad fanden bilder du dig ind og sige sådan noget? Hvad bilder jeg mig ind? Det skulle da dig, der lige fra starten bare har manipuleret mig til at tro, at du faktisk var vigtig for historien. Ja, du var vigtig for mig. Er jeg ikke det? Så du rent faktisk og siger, at jeg ikke er vigtig for historien? Ja, uden mig, så ville du bare have skrevet de andres historie, ikke din. Og du vil ikke have tur at sige dem imod. Tror du, det er min historie? Det er jo ikke min historie længere, det er din nu. Hvad snakker du om? Kan du ikke selv se det? Det er et fucking trekantsdrama det her, med 4 hovedpersoner. Okay, der er en person, der ikke passer ind. En person her, der ikke hører til. En person, der har snoret sig rundt om alle folks lillefinger til alle bare til sidst troede, at du passede ind i historien. Men det gør du bare ikke. Tom havde ret. Du fylder for meget.
Ikke slet mig for historien. Jeg skal nok yde noget mere. Jeg har det fint med at bare være en birolle. Jeg vil gøre hvad som helst, bare ikke slet mig for historien. Jeg sletter dig ikke fra historien. Jeg sletter historien. Hvad? Du kan ikke slette historien, som vi har arbejdet så hårdt på. Vi? Du? Historien giver jo ikke mening længere, vel? Det giver ikke mening med dig i den, og jeg kan ikke få mig selv til at skrive videre på den uden dig. Jeg er nødt til at starte på en frisk. Jeg er nødt til at finde på noget nyt. Hvad med al den tid, du har brugt på den? Vil du bare smide den i vasken, eller hvad? Ja, hvad med al den tid, vi har brugt på den sammen? Bare dig og mig. Velkommen. Vi har endnu en gang fået fornemt visit af den fantastiske forfatter Marius Flor. Velkommen til, Marius. Mange tak, Dennis. Marius, du er jo ude med din nye bog. Kill Your Darlings har du valgt at kalde den. Vil du fortælle os lidt om den? Gerne. Den handler om en forfatter, hvis karakter kommer til live i det, han skriver om dem. Og så begår han den fejl, at han kommer til at forelske sig i en af de mindre karakterer, og mere eller mindre gør hende til hovedperson. Også selvom alle omkring ham fortæller ham, at det ikke er en god idé, og hun passer igen, så lytter han ikke til dem alligevel. Det lyder spændende. Hvad med titlen Kill Your Darlings? Hvor kommer den fra? Jamen, Kill Your Darlings er et udtryk, vi bruger i forfatterverdenen. Vi forfatter kommer ofte op med elementer eller karakterer, som vi selv er vilde med og synes er geniale påfund. Ofte må vi så bare indse, at det ikke altid det lige passer ind i den historie, vi lige er i gang med. Og så handler det jo bare om, at man skal skille sig af med dem. Også selvom det kan være svært, og selvom det kan gøre ondt. Og det er især det, som vores hovedperson her i har svært ved, nu hvor han faktisk kan se og snakke med karaktererne. Det må jeg sige. Det lyder som spændende læsning. Hvordan kom du på ideen? Jeg skrev bare min egen historie.